Hej, jeg hedder Diana Kaiser, og jeg har skrevet bogen Ned i vægt med LCOF. LCOF står for Low Carb High Fat, det vil sige, at vi skruer ned for mængden af kulhydrater og skruer en smule op for fedtstoffet i vores kost. Jeg bliver rigtig tit spurgt om, hvordan spiser man frokost, når man ikke skal have sin rugbrødsmad med. Og det er super nemt at gøre på LCOF. I dag vil jeg for eksempel vise, hvordan man med en dåse tun og noget mayonnaise og nogle grøntsager får lavet en lækker frokost. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har taget en dåse tun, putte en glat mayonnaise ned i, putte nogle krydderier i, salt og karry, og rørt det rundt. Og så vil jeg simpelthen anrette det sammen med nogle grøntsager, så det bliver en lækker og nem frokost. Det man kunne gøre, det var, at man i stedet for salatbladet valgte at sige, jamen jeg tager måske en halv rød peber, eller jeg lægger nogle tomater pænt rundt, et eller andet. Bare lige for at give det lidt farve og lidt liv til på tallerkenen. Kommer I ned og spiser noget frokost? Jeg har lavet noget tunsalat til jer.